Hej. Jeg lavede for et par dage siden en video, hvor jeg købte en masse julegaver til Maria. Hvis I ikke har set den video, så forstår jeg egentlig ikke helt, hvordan det kan lade sig gøre, fordi I ser den her video, som er en second video til min main channel. Så det vil være mærkeligt, men hvis I ikke har set den, så er der et link ned i beskrivelsesboksen. Men i hvert fald, i den video, der var der en af gaverne, som Maria ikke nåede at få, fordi den er bestilt med PostNord, så den nåede ikke frem i tide. Men i hvert fald, så den dukket op nu, og vi havde jo lovet, at når den kom, så ville vi lige lave en kort lille video, hvor at hun åbnede den og så den i virkeligheden, frem for bare at se den på et billede. Så det er det, vi skal i dag. Sidder du og ser vores egen video, mand, nu når jeg lige sidder og snakker om dig? Ja, og jeg sidder og læser nogle rigtig, rigtig søde kommentarer, I har. Nå, det var godt. Ja. Så læs en af dem op. Lav en, hvor hun køber gaver til dig, og en, hvor du måske i stedet køber tøj til Maria. Det kunne man også lave. I har mange gode idéer derude, men nu til det, som vi alle sammen har ventet på, eller jeg tror, Maria har ventet mest på den, det er hendes plaque. Og den har vi her i den her fragile kasse, så det er måske lidt disrespectful, jeg holder den på den her måde. Men i hvert fald, glædelig jul, Maria. Her har du din sidste julegave. Tak. Pasta er også i gang med at åbne gaver. Er det ikke rigtigt, Pasta? Lige præcis. Han ved, at han skal opføre sig ordentligt for at få sin julegave i år. Ja. Pas på, Kiwi. Vi passer hul. Det er derfor, der er også en Kiwi. Ej, er der en kasse mere? Der er en kasse i kassen. Kassen pakker en fragile. Hvad står der der? Denmark. Og så en glad smiley. Nå, hvor hyggeligt. Det virker sådan lidt passiv-aggressivt. Nej. Der var den jo. Er der en fejl på? Mm. Hvad er fejlen? EP-navn, Rip Jeans, Album Title, Ria. Jeg sagde faktisk til dem, at du hed Ria, at de kunstnavn var Ria, men de har så valgt at være ligeglade. Ja. Yeah. Jeg har aldrig haft sådan en her før. Nej, det var det, jeg tænkte. Nej. Ligner det mig? Ej, den er lidt mere emo, end du er. Den er jeg rigtig glad for. Hvad synes I andre? Fortæl mig, hvad I synes. Ja, og hvis I ikke kender til sang eller til albummet eller EP'en, så kan I gå ind og lytte det på Spotify, ikke også? Nu ved I, hvad den hedder. Den hedder Rip Jeans. Den hedder Rip Jeans. Det står hernede. Rip Jeans. Ria. Og der står også Ria der. Og der, sådan der ser EP'ens album. EP. Ja, cover. Det der. Cover ser sådan ud. Cover. Så den skal ind og hænge i stud. Det skal den i hvert fald. Fedt, man. Nå, men det var bare lige en hurtig kort video, fordi vi lovede, at hun ville åbne den op på kameraet, når den endelig kom på et tidspunkt. Så det var egentlig det. Husk at subscribe til den her kanal, og hvis I gerne vil have flere lidt mere loose videoer, ligesom den her i fremtiden, skriv det i en kommentar nedenunder, fordi så kan det være, at vi laver nogle daily vlogs, eller et eller andet, ikke daily, men laver nogle vlogs, når der sker bare en lille smule i livet, som er interessant. Så skriv det i en kommentar nedenunder, hvis I gerne vil have det, og husk at subscribe og like og alle de der ting, og så ses vi egentlig bare en anden gang. Farvel! Farvel.